BMW har lige lanceret deres helt nye performance-elbil. Den hedder i4 og er baseret på den almindelige 4-serie. Den er kommet på markedet, fordi at Tesla har erobret hele elbilsmarkedet med den her Model 3 Performance også. Den har over 500 hestekræfter, der har de begge to, men der er meget stor forskel på, hvordan de to de opleves. Herinde i kabinen i Teslaen, der er alt anderledes. Tesla har gået helt forfra i, hvordan man skal se en bil opbygget, og det vil sige, at de har for eksempel kun én skærm. Selve menustrukturen er faktisk sådan rimelig logisk, men det kræver, at man ligesom har lyst til at gå ind og betjene bilen via de her undermenuer. Og der kan man sige, at der er nogle funktioner, der virker lidt ulogisk, at man skal gå så langt ind i en skærmmenu for at få bilen til at fungere til hverdag. Der er ikke noget speedometer, der er ikke nogen head-up displays, der er et rat med to knapper, og det er sådan set det, der skal til for at betjene hele bilen. Og det kræver en lille bit smule tilvænning, men når først man har lært det, så finder man ud af, at det fungerer faktisk ret enkelt. Ikke at have så meget at trykke på. Rent praktisk, så er det sådan lidt, at på bagsædet, så sidder man okay. Der er rimelig god lofthøjde, fordi der er glastag over det hele. Til gengæld, så sidder man ikke særlig godt med benene, fordi at gulvet er ret højt oppe i forhold til bagsædet. Bagagerummet er derimod sådan lidt en todelt sag. Der er ret god plads i det, og det er virkelig et plus. Men bagklappen er en sedanåbning, og det vil sige, at der er ikke så god adgangsforhold til selve bagagerummet, som der er over i BMW'en. Selvom de to biler minder rigtig meget om hinanden, blandt andet har rammeløse døre, det vil sige, at ruderne de ikke har en kant, de kører op mod, så er der også mange ting, som er virkelig forskellige. For eksempel herinde i kabinen, hvor der er, at BMW de er meget traditionelt bygget op med masser af knapper over det hele. Der er en gearstang, som man kender det fra mange andre biler. Du kan betjene farpiloten på rattet med sådan nogle store knapper med symboler på. Der er ikke så enkelt og disruption-agtigt, som der er over i Teslaen. Men det gør også, at du faktisk har en masse muligheder. Der er rigtig meget udstyr, du rent faktisk kan vælge til i4'en. Du har også Apple CarPlay eller Android Auto, hvis du godt kan lide at bruge den slags til hverdag. Det tilbyder Tesla heller ikke. Og sidst men ikke mindst, hvis man tager de hverdagsglæder, der kan være i en bil, så er der head-up display her i BMW'en. Og det er også overraskende nok ikke muligt at få til Teslaen. Når man sidder inde i kabinen, så kan man også godt mærke, at sæderne, især her fortil, kan justeres på alle mulige leder og kanter. Og det gør, at du sidder markant bedre. Og det vil sige, at hvis du er på langtur, så er du meget mere udhvilet i kroppen, når du kommer frem. På bagsædet derimod, der er lofthøjden virkelig lav i den her i4, desværre. Og jeg kan godt være der, men man sidder sådan lige og dukker nakken en lille bit smule. Og så kan det godt være, at der er plads til knæene og benene, men det er ikke det bedste sted at sidde på en lang tur. Hopper vi om i bagagerummet, så er der faktisk næsten lige så meget plads i Teslaen. Jeg vil sige, at i begge biler finder man rigeligt med plads til en familie på 4. Men bagklappen den åbner op på traditionel vis som en hatchback, og det gør, at adgangsforholdene er markant bedre. Nu har vi set på de to Duelander i kabinen for at se, hvordan de fungerer, hvordan de er indrettet, hvor meget plads der er. Vi skal også ud og køre en tur på landevejene for at finde ud af, ligesom, hvordan komforten ligger derude. Men 500 hestekræfter. Det kalder ligesom helt vildt meget på en racerbane. Og sådan en har vi heldigvis til rådighed i form af FDM Sjællandsringen. Så der kører vi ned, tager et par omgange, og så slutter vi selvfølgelig af med et par 0-100 tider. At køre BMW, det er lidt ligesom at køre en bil fra gamle dage. Instrumenteringen er fuldstændig som man kender det. Der er ikke det her minimalistiske Tesla-design. Der er speedometer inde bag rattet. Bilen kører komfortabelt, lækkert. Og så har bilen nogle helt eminente køreassistenter. Når du ligger på motorvejen, så føler du faktisk, at du ligger og styrer bilen. Men i virkeligheden, så det der sker, det er, at elektronikken har taget over, og den sørger for stille og roligt at styre lidt til højre og lidt til venstre. Den komplementerer dig som chauffør, og det er vel det optimale for et automatisk system. Vi kørte 465 km korrigeret til 20 graders kørsel, og det er faktisk en af de bedste målinger, vi nogensinde har haft på FDM's motorvejsmåling. Her i Teslaen, der kan man med det samme mærke, den faste kontante affjedring giver en urolig opførsel her på landevejen, og det samme gør sig også gældende, når man kører på motorvejen. Og det er faktisk et minus for bilen, at den ikke er så behagelig, når man skal ud og køre en lang tur. Vores rækkeviddemåling viste også, at den kun kørte 395 km,
men det er noget kortere end de 465 km, som vi kørte i BMW'en. Og det vil også give et lille minus, når man skal ud og vælge bil til langtur. Hvor det var, at Teslaen var lidt irriterende, hård, fast, affedet på landevejen, så herinde på FDM Sjællandsringen, der er det bare en fryd, en lille go-kart. Den føles som en racerbil med elmotor, og det er bare så fedt. Tesla lover, at deres bil kan accelerere fra 0 til 100 på 3,3 sekunder, så lad os se, om de er ret. I forhold til Teslaen, så kan man godt mærke, at BMW'en her, det er sådan en gammel dame, der gerne vil ud og danse lidt, men den rækker ikke rigtig med halen på samme måde. Der er ikke samme føling i styretøjet, og når du går ind i svinget, så er det ligesom om, at du får masser af acceleration, og der er masser af fart, men du får ikke den der lækre fornemmelse, som du har i Teslaen. BMW siger, at deres i4 kan accelerere 0-100 på 3,9 sekunder, så lad os se, om det er ret. BMW har altid været kendt for Freude am Fahren, eller køreglæde på dansk, men lige her, der bliver den slået noget så voldsomt af Tesla, der har ubetinget den mest dynamiske undervogn. Det er der, hvor du får al dramatik, når du ligger ned på FDM Sjællandsringen og går hurtigt fra 0 til 100. Men BMW derimod, de leverer fantastisk komfort, styreassistentsystemer, der fungerer i verdensklasse, og så kan du vælge lige præcis det udstyr, som du gerne vil have. Så vores testvinder, det er BMW'en, fordi det er her, du får den bedste bil. Men vil du bare have en masse action, så skal du tage til Teslaland.